Apropos vejret startede vi i dag i Snested, så den sidste del, som skrives i navnet, er altså stumt. På korrekt typobål hedder det jo et Sneste, eller endda Snæste. Jeg kontaktede et par lokale snerydere med en vaks replik om, at godt værktøj er det halve arbejde, og fik straks tilbudt skovlen. Vil du prøve den? Ja, du prøver det. Prøv det. Ja. Og den fjedrer så godt også. Ja. Se, nu i morges, der var jeg så heldig, så min kone, hun har været ude og gøre det her, inden jeg skulle på arbejde. Det var heldig, ja. Din kone, hun har måske andre ting at lave end noget. Nej, det er sygt, det er jo det, som jeg. Nå. Nyder du det her lige så meget som hunden, den gør? Nej, det gør jeg ikke, du. Det gør jeg ikke. Og du har fået snekæderne på ellers, det må da hjælpe lidt på det. Ja, den er for let spæs. Så rart med en makker, der kan stå bagpå og tunge lidt ned. Ja. Det er godt, man har en nabo. Har man ikke lige en nabo til hjælp, er en gummiged til en lille million jo en rar ting. I Aarup skal der ryddes parkeringsplads til maskinstationens 50-års jubilæum. Senior i firmaet har stillet ind sine gamle traktorer frem. Han er mest en del op, når jeg kommer, så han er altid oppe og laver kaffe, så han kan få en tur inden, hvad skal ske nu. Maskinstationen har kørt sneplov i nat. En gang var tærskningen den helt store begivenhed med den gamle Deutz. Den blev brugt til tærskværk i mange år, den her. Og trakt den var med en rem derfra og så op til tærskværk. Bagest i maskinhuset står den rene nostalgi. Ja, her står gamle tærskværk og selvbinder. Men det er nok en af dem eneste, der er tilbage næsten her i området i hvert fald. Vi kan rigtig gerne få os til at skille os over med. Det var vel noget af det største i sin tid? Ja, det var. Der var fest, det, når I kom. Det var noget helt specielt. Det var, ja. Hårdt slid og så fest. Ja, og nu var vi tasker med derude, så var vi alt det ene til 13 mand. Det er noget andet, der sidder alene i førerhuset. Ja. Selvom også man kan høre radio samtidig. Det er i hvert fald.